Ist es geliebt, wenn keine Waffe? Na, hinten mal, hinten mal. Okay. Oh, ja, ja, kommt er da. Wer lauert hier da? Hemd machen wir so fest. Eine Dolce Flur. Nein, wir sind der Flur ab. Wir sind Flur ab. Ey, du zuck, was ich finde. Da kommt so ein Flurlid verlangt. Flur? Oh, putz über Bäder. Nein, Mai! Wow. Oh, ja, komm, frei. Oh, shit. Ich stream auf einem Twitch. Du hast gesagt, dass du mit Mai sie bist. Nein, Bäder, du gehörst dahin, Bäder, so oben in der Porte sitzen. Okay, die wollen okay, mich so hoch. Ja, ich kann gar nicht sagen, dass du ein Spoiler bist. Das kann nicht sein, dass du so viel. Spoiler ist. Ja, you know, I fucked. Bobby, ja, fuck, ey. Er ist sehr gut zu spüren mit Falco. Oh, wird du mal, ich liebe Zelten weg. Ja, wie hat er gestartet? Ja, er ist aus der Nimbisse. Okay, der war mir gut. Komm so. Der Girl. Wie gehört der? Ich höre, wie lange wird? See, son, come. God damn it, this water healed up. Okay, what I could have asked, stuck here. Ay, yeah, what? No, den Bill, den. No, are you lang? No, no, come on. Can I spawn? Yeah, we can buy a ring set again. Come now. No, du hörst den Helikopter. Yeah. Bubbly da, Bubbly da. Ah, Bubbly da, ja, komm aus, oder? Skal vi ikke have noget? Jo, men jeg skal lige redde ind til røv, så døde jeg selv. jeg også. Vi flyver lige over til stranden, og så requester vi, og så bliver vi der. jeg vidste, du kan gøre det. Ja, jeg rammer. du rammer. Hop ud. I believe. Oh shit. Oh. Hey, er I snart klar? Ja, jeg skal lige have Jesus Christ. Hvor er en bounty? Nej, next request om 2 sekunder. Regn, jeg skal vente fucking 30 sekunder. Sivas, er det dig, der kigger? Nope. Yes! Jeg kører mig ned. Det var ikke mig. Ved du hvad? Jeg skal være så imod dig. Nej! Nej, okay, jeg snak arbejde på den, okay? Sådan her. Oh, what the fuck? What the? Get to A, fix your shit. Nå, okay. Er jeg klar? Nej. Oh my god. Jeg gider mig 20 år til det. Hey, må jeg svare mig? Hvorfor kan jeg ikke ringe til Jacob? Det var fordi man slukker sin mobil, når man laver en livestream. Jeg kan blive gjort et eller andet. Don't please, ikke komme ned! Oh. Lige ved spoiler. Du tager to, der sidder med nu, man. Og det er ikke mig. Oh, jeg kan ikke lide. Det er den bedste dag i mit liv. Nej, fyr mig lige, please. Min vilde held herovre. Gå væk her. Du må ikke gøre det samme, som jeg gjorde med dig, når du kørte på cykel, Jacob. Hallo. Slå ham ned. Jeg har faktisk ikke slået en dør. Lad mig lige gøre noget. Jeg kan lige gøre noget med min spoiler, hvor han ikke... Det er faktisk, at det her er en drenge. Nej, det gør jeg. Sådan der. Ej. Please, nej. Jamen, Sivas. Sivas. Sådan der. Du får en selv. Ej, kom så, kom her.
Vi skal gå i gang. Ja. Fuck, det bilde ligesom en monster truck. Ja, for helvede, mand. Er I klar? Ja. Ej, jeg er klar. Jeg skal lige... Ej, jeg skal slukke, dreng. Hold nu kæft. Det er faktisk sjovt. Hvorfor skal vi gøre den der på stranden? Det gider jeg sgu ikke. Fordi det er sjovt. Sidst du rød miljø, jeg kommer lige være sådan om i døren. Shit. Ah, man skal dø. det kan jeg desværre ikke. Men hvis jeg kunne slå. Hvad spurgte han om? Det er, hvis han ved ikke, hvad jeg snakker om. Det er godt. Wow! Nu røg jeg. Wow! Wow! Det var bare stream, du laver, så min video skal jeg bare se den, hvis jeg er med. Fuck, hvor dårligt det her, mand. Jeg får næsten ingenting. Jeg er gået på vejen, mand. Det her det er fat. Ej, hvor rip. Jeg kan ikke mærke ham med bouncy. Ah! Fuck, man. Jeg fik fuck, han røg helvede til, mand. Jeg har det selv sådan noget pis før. Sådan en gul pis. Har du en pis der? Okay, SWAT er her. Hvis jeg så sætter rigtigt, så er jeg faktisk pisset den her by her. Den orange by, vi har. Det er gul pis. Pis. Ej, hvad fuck er det? Det er fucking knivhop. Og så er det bare ingenting, men det står bare min bil fucking meget. Nej, så min bil! Hvad fuck? Nej, hvad fuck? Nå, er du i vejen? Nej, fuck, jeg er på vejen. Hvad fuck? Ej, oh my god, jeg er på YouTube! Jeg har aldrig været på YouTube før. Jo, der er jo endnu på at komme ned. Du kan sgu ikke sige jo, der er en der prøver at komme ned. What the fuck, der var bare en politibil, der var hoppet. Så er det en master. Ja. Der andre player skal dræbe os. Nope, det gør det ikke. Hvis de kunne, så var det hele nemmere for os. Så skal vi bare rykke os hele tiden. Det kunne være sjovere. Jeg vil gerne lige køre til Vellas, og så er det er jo nok blive lidt sværere. Det her, det er jo rimelig nemt. Trange, jeg savner sig på hele det er jo også det gratis penge, man får. Du skal bare have en grønne, eller en søst, eller ammer. Der er mand, der købte. Hvis måler sig med, jeg kan lige have med. Hvorfor er det? I kender godt den der byggeplads, der, kender godt den der tunnel, der er ved motorvejen, hvor de gange med at bygge alt muligt. Det gør. Man skal bare lave most wanted der. Oh shit. Så bliver man skålet til. Det her, det bliver flyvehop. Og det kommer ikke til at gå. Jeg har så overvejet det der sted der, Marius, der, og jeg viste, hvor man kunne gå ind i bushus. Der kunne man bare gøre det. Oh nå, shit. Bus? Og der er også et sted i sådan en skorsten, så kan man heller ikke blive skudt. Ja, det kan jeg ikke stå med. Jeg kan ikke, at det der tog, der kører rundt nogle gange, som man går ind i. Man skal prøve at lave most wanted down. Vi må ikke være indenfor. Og Jakob. Jamen, du står. For helvede, Jakob. Jakob, skal du fikse? Jakob, efter den her, der skal vi lige spille en deathmatch, og den er sjov, okay? Nej, ikke rigtig. Nej, fordi jeg er også med det der fucking ting der. Så vi ved, hvad vi er mod. Men det kan ligesom ikke nej, være træner. Nej, hvis vi er sammen, så er det smidt. Fordi vi bruger dig. Shit. I må ikke blive sammen. Det var på timen, fordi det gør. Han var ligesom ved muren.
jeg kørte ind i ham. Han røg ind i munden mega hårdt, og så har jeg fuld fart ind i ham i gas og sprunget i luften. Fuck, du ser lige set ud. Kom nu. Okay. Ja. Yeah. Hvad fuck, der var en politik i en normal bil, der jeg kørte ind i, og så gik den væk. Sæt dig. Okay, let's go. I kan ikke gøre det der cirkus, ikke? Så kører man så til højre, så man kører ind i politiet. Du har fandt politiet bag dig foran, jeg kom med fuld fart. Sæt dig, mand. Den der mellemstor bil, den er fuld fart efter dig, jeg kom. Den er ligesom så hurtigt som din bil. Målet. Alle biler er rundt omkring mig, kan ikke gå væk? Ja, okay. Så kører jeg sgu da bare lige her, og så kommer jeg lige ud herfra, og så lander jeg lige på dig, og så drifter jeg. Og så kører jeg igen. Get væk. Hvad skal vi ikke lave hejsen? Ah, la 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 la! Jakob, vi laver dit. Hejsen. Så skal vi... Måske ikke ud af cornflakes. Må jeg cornflakes ikke gør det, og finder. Skal jeg se, om min ven Mark han er på? Det har han ikke. Tror jeg ikke. Jakob og Kornflip. Som ja. Så meget Jakob. Men jeg er ikke min venner med Louis. Han gad ikke tage imod. Åh, oh, han tog imod min. Og vi er også nærvenner. Yay. Nu er det bare sløve, ikke? Yay. Er lige bra. Marius, der er nogen, der kan finde noget for venner. Hvad? Ikke noget? Jeg ved godt, hvorfor jeg kan gøre mig. Han er bare sådan en ja, jeg ved godt, hvorfor jeg kan gøre mig. Skal vi lave... Som jeg er noget, jeg plejer at lave med... Hvad er det, der hedder? Jakob. Nogle gange er det fucking sjovt. Nogle gange er det bare pissekedeligt. Jo, jeg tror godt, Jakob ved, hvad det er. Ikke så meget, langt kan stoppe. Skal vi gøre det, som vi plejer? Eller nogle gange. Hvad er det? Jydetræler for helvede. You're so sexy. Fucking for sammen. Jydetræler. Ja. Yes. Okay. Vi skal prøve at finde sådan en jydetræler. Og så skal vi prøve at fuck den her radio, man. You're so sexy. Oh, den er fucking dope. Du skal prøve at få dig et liv. Jeg har faktisk et liv. Ja. Mission Impossible. Du har stjålet det. Hvordan fuck er jeg så levende, mand? Du ser ikke, at jeg lever det stadig. Det er som, at han har stjålet sin telefon. Telefonen? Jeg har stjålet telefonen, men jeg fik den er helt ny. Ja, no. Yes, den har du stjålet. Jeg har ikke været nødt til at stjåle den. Jeg tror, at mine forældre lavede en prank på mig. Men det gjorde de ikke. Hvad for en mobil er det, du har? SE. S.E. You're so sexy! What the f***? Ja, okay. Jeg tror, jeg bliver nødt til at bakke her. Fuck, det er et fedt radio, mand. Jeg har aldrig hørt sådan en radio før. Det er helt nye sang. Nå. Fucking viking tank. Jeg har egentlig haft jeres skole til at have flat hjul før. Til hvad? Har jeg sgu rum egentlig haft lært hjul før? Nej. Det bliver da fucking fedt, hvis man kunne det. Sådan nej. 100 millioner skrue på Kuruma's hjul, og så får de den flade. Det bliver aldrig flad, når man har bulletproof. Det skal mindre. Jeg elsker det, når man der er en politimand lige de er ude af sin bil, og de står lige ved siden af sin bil. Så hvis jeg kører øl i bilen, så bliver det til, at man flyver helvede til. Marius, har du egentlig lagt mærke til, at der ikke er nogen store biler? Okay, så... Nej, det skulle være rigtigt. Der var ingen store biler, mand. Ja, det er rigtigt nok. Så har du bare kørt de forkerte steder. Jeg har fået 500 swats efter mig. Nej, men det er de der store nogen. Nå, de der hvide... Så er nogle sheriff-store nogen. De der armor. Nå, ja, ja du... Armor, det er jo dem, jeg mener. Klaphat. Sidste gang, mig og Marius gjorde det her i dag, der var de bare over det hele.
Det er sådan rigtig pure overhead, det hedder. Skal vi prøve, hvad nu hedder? Hvor mange er der i den her session? Det er lidt gangster musik på. Honey one. BOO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 
Hvad skal vi da? Det får jeg at se. Yes. Oh shit, hvad er det? What? No. Ja. No. Jeg fik mig sådan 1000! Hvorfor kunne Ada ikke dø? Åh, min rygtegn! Ja, Marius, hvorfor døde du ikke? Jeg skulle starte. Døde du ikke? Hvorfor ikke døde? Fordi jeg har... Det er fordi, jeg har en liv. Okay, vi mener du med et guitar. Jo. Skal vi lave hejsen? Ja, okay. Nok. Hvordan laver vi hejsen, men vi er kun tre personer. Vi kan bare bruge et... Vi vil måske invitere Cornflakes. Cornflakes. Yeah! Åbne lige døren, Pretty. Nå, det er mig, der partier, ja. Ej, kan du lige beskytte mig, dreng? Jeg vil ikke dø. Har du Cornflakes'ene på? Ja, yeah, det er nok sjovt nok derfor, jeg har foreslået. Lad mig lige se, om han er på. Jamen, han har noget, han er faktisk på. Jeg sagde, du skulle beskytte mig, din hund. Nej, se hvis vi går op og fækker ham. Jamen, det er rigtig Cornflakes, så er det også en stor level. Et stort level. Han er ikke ligesom P, han er sådan en lille level der. Han er ikke sådan nemlig, min storebror. Hej Korn! Hej Cornflakes! Hvor langt er du kommet? Jeg skal ud og lægge en smule. Skal du huske mig? Man kan høre det lige i baggrunden. Er vi fucking nu her? Wow, sådan! Hvad fanden er Jule? Det ved jeg ikke, hvor langt du kommer hejst. Jeg er glad, men det er sådan. Jeg ved ikke, om jeg skal lave... Jeg har prison break set os sammen. Jeg har sådan haft dem sådan i 100 år nu, vi har ikke klaret dem. Nej. Så vi klarer serie A eller prison break? Prison break. Nej, serie A. Okay. Hvis der er syg, er han inde i partiet? Nå, no. Jeg glemte, jeg havde muted ham. Jeg ved ikke, hvornår jeg havde muted ham. Ham der Cornflakes, jeg synes, han lød sidste gang, han lød som en lille dreng, han lød som en 12-årig dreng nu. Ja. Du skal ikke snakke med mig. Jeg har fucking pistol i dit hoved snart. Wow, shit. Har du... Hvad siger du her? Fuck, det er sjovt det her. Nej, det... Men hvordan var det så at spille på PS3? Hvem snakker du til? Dig. Shoot, man. Spille på PS3, man. Hvis du skulle vi spille på PS3. Yeah. Yeah. What the fuck, Sivas? Han nyder det virkelig meget. Ja. Yeah. Den har jeg ikke lige overhovedet. Det ved jeg godt, jeg har lige været inde på den. Nå. Det var dig, at du lige ved med det samme. Ja. Skal vi ej, har du fået det sidste heist? Sidste heist? Sidste setups? Oh my god! Altså, hvis jeg bare får nogle penge, så er jeg glad. Har jeg fået fisk? Jeg troede, du var rig, du er en fucking stor devil. Hallo, Enig, den er så meget sådan... Hvor kæft, hvad er det, det er højt!
hvis 3 af deres ville blive 3, så var der til stor det mødes, da hun får en mange penge. Okay, jeg var en af mine venner, en af mine venner, han var sådan level, han var sådan level 12, og han havde sådan 30 millioner. Det var da han køber penge. Det var money drop, man. Så, what? Ja, jeg siger, at jeg skal nødt gange, da jeg ville have det her setup. Jeg tog forkerte motorcykel. Nå, nej, det var ikke den her. Det var ikke det her. Nå, det var da synd. Charlie, jeg tænkte, at det ikke. Jalla! Den siger jeg, at jeg når du... Before you judge, they say you have to do an law or something. Okay. Vi kan ikke gøre. Åh, to sæt drenge, jeg skal ind og spise. Nå, okay. Jeg troede, du skulle spise. Fuck, det er bare flot himmel udenfor. Hvorfor fuck skulle man spise klokken 4:30? Det kunne du godt. Nej, jeg spiste noget. Ja, jeg kom. Jeg er fucking ligeglad, mand. Jeg kan ikke fikse min lig. Jeg kan fikse min tisse, mand, hvis du har det. Okay. Okay. Fuck. Jeg tror du skal på hans. Men fuck at der spiller. Nej. Det var mig til at sove. Jeg har lagt døren nu, men jeg så ved to år nu. Hvorfor tager det så lang tid? Når mit højre headset det sidder fast i mit øre, så når jeg tager mit headset ud, så begynder den her ting at sidde fast i mit øre. Slut, man. Kommer vi til at sætte hejs i dag? Måske. Det ved jeg ikke, hvor en pæs er ikke. Et par. Marius, please fix din fucking mic. Hold din kæft, man! Men det er ikke hejs. Kan jeg sørge selv, når jeg taler? Hvem siger lige så stærkt, der snakker i baggrunden? Kan du ikke huske mig? Det er sin lillebror. Kan du ikke huske mig? Kan du ikke huske mig? Kan du ikke huske mig? Kort, det er sin lillebror. Kan du høre os? Ja. Kan han? Ja. Jeg er ikke rigtig det, jeg. Ikke sige, du har det der tænkt dig om sådan. Hvad er det, du hedder? Simon? Nej. Jeg siger det, hedder han ikke, jeg har det på tungen. Yes! Hvad var det nu, han hed? Hedder han ikke Frederik? Yes! Hvad var det nu, han hed? Kovic. Simon, hvem? Hvem ham? Min lillebror. Du hedder ikke Alfred. Nej, han var Manfred. Du var tæt på. Nej, der står forskel, at det var Manfred. Nå, har du købt alt der? Nå, dreng, jeg skal lige skrige sig. mit net, det er lidt dårligt, så jeg skal lige genstarte der. Der kommer noget i fjernsynet, så se nu. Det er meget vigtigt, jeg skal gå, selvom jeg lige har været til fødselsdag. Jeg var lige at spise! Ej, Maja, skal du godt spise fix det? Hvad skal fix?
putte op i røven 3 gange. Det er babyhoved, men jeg tror faktisk, du lavede babyhoved. Kan du få den længere væk fra, hvor du hører fra? Jakob, tag det der. Hvad med dig? Thing. Hvorfor har jeg det dyreste hejsklod? Åh, der er en af Det er en lege. Han er en Spider-Man. Han er en Spider-Man. Åh, jeg tror, det er en lege. Nej, men jeg skal ikke mig først. Hvad med min bil? Åh, min bil! Skal vi ind i min bil? En eller anden kan man i min bil. Åh, min kæft, mand! Jeg vil køre min orange bil. Fuck, det tager 100 år for mig. Jeg tager bare en af de hurtigste biler, jeg stiller mig. Min stormer har bare en turisme klasse, ikke? Ja, så er det hvide. Og det her... Jeg kører med en hånd lige nu. Hvad hedder så, det? Så, mine hårder. Har jeg faktisk også gjort før. Corfitz? Ja. Havde du planer om at købe den til 20 eller noget? Jo. Det koster om 2. Fun fact. Nero er hurtigere end til 20. Fuck, hvad er det for en bil, Kron? Den sutter ikke. Er det den, du har? Fuck, du ringer til at køre, mand! Oh, fuck, mand! Du er ligesom en monster truck lige nu. Men ligesom dig, hvis du havde et liv. Så ind i alting, du gør. Ej, hold nu kæft, mand. Wow, nice ones. Hvor det godt kørt, hvor det godt kørt, mand. Det skulle godt kørt, mand. Det er ikke meget, der kører ind i en bil, alt muligt. Det er heller ikke mig, det er dig. Det er sgu, din bil er en monster truck. Du kører over biler alt muligt. Min bil er bare en new world. Har du et problem godt, så at sige, at du mangler et liv godt. Godt, godt, godt. Ej, jeg kigger bag. Ja, Simon! Nu gå nu væk, Marius. Nej, jeg gider ikke, man. Du skulle da jakke, hvis du spurgte, eller så gå. Og jeg var gang med til YouTube. Det havde jeg også sagt. Jeg var i gang med at spise sidst, mens jeg kørte med en hånd, mand. Så skal du ikke klage. Du har to hænder. Jeg kiggede på nogle andre. Jeg var lige inde på nettet og sagde nogle andre ting. Godt. Sikkert DK. Oh shit. Kan du ikke lige crash? Nå, jeg er optaget, så det er fint nok. Skal jeg crash? Og jeg er ikke vant til noget af det her. Jeg er ikke vant til noget af det her. Men jeg er så god. Hvor er jeg det? Jeg fik en ny mod. Jeg har fået den højeste bil i hele spillet. Spil? Nej, det har du slet ikke. Så har du fandme ikke set Liberator. Jeg har en monster truck, din forfølgerne. Ja, yeah, Liberator, det er også en monster truck, din fucking idiot. Nå... Ej, er det? Ej, oh my god! Du er det ikke? Går det godt, Jacob? Men det går ikke godt, det hos mig. Jeg har været faktisk også noget. Ej, hvad fuck er det her? Ja, vi skal protect det. Det er derfor, vi havde heavy arm. Hvorfor er du ikke allerede over, men du burde overhælde den video med din fucking gode bil? Oh shit, jeg kom til at gøre den her vej. Jeg kører med lukkede øjne. Fuck, du bander mig. Jeg skulle da stoppe sådan. Tyrøde dreng. Hvad fanden, du er ulækker, mand! Hvad er der? Lad os sende nogle guns. Jeg tager. Ja, for sent. Jeg tager dem alle. Kan man, har man ikke sin egen? Jo. Det har man sgu da. Ja, okay. Alle sammen. Tag smaske på. Hop ind i min bil. Nej. Vi går ind i en bil. Hvem er det, der kører? Hvad er det for en bil, der er ovenpå? Er det Kæs? Det var så den første dør. For helvede, dreng. I det mindste var der ikke min dør, der ventede. Wow, det er bare det. Ja. Heldig.
Hvad skal vi egentlig blive? Så skal vi over det her. Fuck, du snyder dig, Korn. Jeg kan se sådan navn. Snyder jeg? Jeg er bare god. Hold kæft, men du har bare ikke taget arm. Hvor er din masken? Kasketten, det gør det hele. Prøv lige til de cornflakes. Prøv lige til de ting. Sig lige den her ting. Sig hvis... Mange til jeres masker på. Åh, er du meget jyr, eller hvad? Det er faktisk min navn. Du er faktisk rigtig tid på at sige min navn. Jeg ved ikke, hvad du mener, men okay. Danmark. Ja, okay. Flyve. Åh, du! Verdens bedste musik. Han kan høre det. Prøv at kigge under vandet. Jeg tror, der er sådan en lort. Det var din sal. Det er selv. Hvad skal vi den her med? Hvad er det, der larmer? Jeg hører valrøst. Den er det jo ikke. Nej, det er også den selv. Har du drengt til... Hvad nu hedder? Dørens med sig pladser en pistol eller sådan noget. Sniper. Men fuck, det er på mission. Nå. Har du aldrig spillet den før, Nigel? Dreng, ikke. Fuck det op. Okay, lad mig og Jakob gøre det her. Ja, hvad skal jeg nu gøre? Okay. Du skal bare bruge en pistol med lyddamper, og så skal du bare skyde dem. Men de må i hvert fald ikke se dig. Og jeg tænkte simpelthen. Jeg tænkte simpelthen. Fordi at... Sådan, du ligner min spørg. Nej, hallo dreng. Ikke gør noget. Lad mig klare det her. Sammen med Jakob. Vi snakker bare for penge. Oh shit. Så sikkert. Hvordan kan han ikke se os? Corfitt, seriously. Stop det. Du vil lige være for at stoppe det. Jeg har jo den her bane. Ja, men vi skal hellere gøre det på en sikre måde. Hvad står der med min maske? Hvorfor kan jeg ikke have den på? Der er ingen, der må se, at jeg dræber nogen. Så er der noget snart. Hvorfor skal vi ikke dræbe den her? Til deres lort. Se, check out the lock and see if I'm alerting and alarm. Eller alerting den. Ringe, pas på. Den, jeg er klar. Okay, tre, vent. Skal vi se, hvordan jeg kommer her. Okay, tre, to, vent! Kom så, Kay. 3, 2, 1. Nej. Svage pisse om, man. Hvad så? Lad pæk det i vandet. Hvorfor lå på os? Nu skal vi bare finde de der vandet. Locate the van, drenge. Bare search around. Er det den her? Det er herhenne. Der er to her. Det er den eller anden. Jeg kan se også. Så kører jeg med cornflakes. Eller gør du? Hvem er hvem? Kom. Kom nu ind! Det var min mand! Ja, du er nok dig, der styrer ham. Du kan bare gå ud til døren. Jeg håber, den hopper hardt. Hard. Ah! Hvad f*** skal vi bruge de her vans til? Det får du at se. Hvorfor bruger du ikke det? Wow, shit, man!
Hvad laver den der bil i trucken? Altså, for min skyld var det bare, der kørte ind i ham. Jeg vil bare væk fra den. Okay, jeg kan begynde til at tage det her. Så, dreng, der er hul. Det er godt, Jacob. Jeg er for sådan en gang lige på, hvis Åh, der er jydetræne lige der. Fuck, der er mange mennesker. Hvad sker der? Korpvæk, så er 100 biler bag os! Der er én! Ej, vi sætter der tre! Én! Nej, ho! Hvad laver bilerne? Korpvæk, kør! Korpvæk, jeg vil ikke mere! Bare kald mig kuffe, det var nu. Jamen, skyd dem! Hvad er det, der kører i? Skyd dem! Jeg prøver. Men du skal ikke prøve, at du skal gøre det. Jeg skal være syv, det står for. Fuck mig, Jacob, vi er bare beast til det her lige nu. Sådan der, Bum, jeg fik... Hvorfor skal alle biler være i vejen? Skal det ikke irriterende? Jeg er bare i... No way! Fuck, man, jeg kom, vi fik det på video. I modsætning, jeg er på, at man er barrel roll. Fuck, du ser gammel. Igen. Fuck, det var okay. Fuck, det var sygt. Ja. Korpvæk! Hvad sker der? Der var en fucking motorcykel i vejen. Hvorfor flyver bilerne? Ja. Korpvæk! Hvad sker der? Ej, vi skal lige prøve at få at gane op. Der er fucking motorcykel i vejen, på grund af dem der derovre. Det her, det er virkelig skrald. Oh shit, du får boost. Nej, Jesus. Oh. Fuck, er det flot. Er det her en bil eller morgen? Nå, det er en morgen. Fuck, man! Heldigvis, her har de. Hvor ser I hen, dreng? Så vi er jo fucking langt væk, og vi har allerede sådan en... Ja, hvor skud dig, Jules, vi skal komme på dig. Nej! Yes. Nej, vi kom først! Du siger bare, vi kom først! Ja, det er nok også, der står foran jer. Nej, det er sådan en glitch, jeg kender, hvor at, jeg kan sådan... Jeg kan trykke mig, så det ikke knapper. Og så får jeg til at blive foran mig. Nej, jeg siger, hvad skal jeg? Det er mig, der har blåt hår. Ja, ja. Og sådan en blå trøje. Hey! Det er mig, der har blåt hår. Det er mig, der har blåt hår. Prøv at gå det frem efter hovedet, mand! Prøv lige at se, hvad hovedet du har. Men det er også, så har jeg det smukkeste år. Så er det rigtig alt af... Nej, Trevor elsker ham der! Nå. Trevor elsker ham. Jamen, der er jo alle mulige stoffer inde i det. Fuck mig, Jacob er bare træt af ham der. Er det lige så hejst, eller hvad? Godt. Hvad er det fuck? Hvad er vi? Jeg skulle fucking mennesker. Åh, dig der kigger på. Hvad så? Velkommen til... Streamet. Hvad fuck blev det nu? Flot Danmark. Velkommen til streamet. Ja, hvad er det nu? Today we gonna spille dem det her Grand Theft V5'erne. Hvordan ved du, der er nogen, der kigger på, Silas? Nok fordi det står op i højre hjørne. Er det din stream?
Er det ikke venstre hjørne? Nej, det er højre hjørne, tror jeg også. Jeg kan ikke huske det. Jeg streamer ikke XD. Jeg hakker min video nu. Er der ikke nogen, der kan lukke mig på den lille dreng i hjørnet? Hold din kæft, fucking lille dreng! Dreng, vær lige så tid stille, tak. Hold kæft. Så. De får ikke engang lov til at svare. Dreng! Hvis det er, det var Sivas. Så var det ikke den der måde, der den er skidt. Arh, jeg har sagt det på en anden måde. Enten siger du stille, eller jeg slår dig. Det er sådan, jeg får børn til at sige stille. Fange, I må ikke. Jeg bliver en god far. Ej, hallo, hvis I dræber mig, jeg svæver. Tæk. Jeg er glad i min bil. Ej, au, jeg får cancer, jeg får cancer, jeg får cancer. Hallo, jeg får cancer, jeg får cancer. Jeg får cancer. Du fucking ramte mit liv. Væk. Kom så. Væk. Cancer. Jeg får cancer af det. Hvordan ramte du mig? Ej, se, vi skal ikke bare være venner. Ja, jo. Godt. Eksplodere ham. Eksplodere ham. Meget bedre. Åh, ej, fuck dig. Godt ramt. Ramte du ham? Åh, hvor er det kæft! Yes, jeg alle rammer dig. Ja. Hvad for en bil skal jeg stå op til, drenge? Men må jeg ikke slamme, hvem er det, der svimer her? Det er mig og Jacob. Mig og Sis. Jeg skal nok klare det. Drenge, hvem skal... Hvad for en bil synes jeg skal høre? Det her, det ser ikke godt ud, for det er... Et Turismo Classic. Turismo Classic, L. Ja, det har du også. Er den god? Den er fucking god. Jeg joiner. Der er en 2-6 i tændt og spise. Okay. Hvad? Synes du den der Turismo Classic er syg? Nej, jeg har ikke. Så vil jeg gerne prøve at være den første, der har den. Ej, det skal jeg spille. Når vi kommer til heist, så skal jeg have alle pengene, I har fået set os. Okay, der var ikke mere med dig om på fritter. Hold din kære, men du skal ikke have alle pengene. Nå, er I klar? Jeg skal have halvdelen. Nej. Jeg er fattig. Jeg har kun 400.000. Hvad er det her for en mission egentlig? Hvad er det for et heist? Serious of funding, har du aldrig spillet det? Ja, nej, jeg kender det slet ikke. Jeg har en idé. Mig og Sivas får 30, og så får I 20. Hold din kæft. Ja. Yeah. Okay, så Marius han får 0, og så får vi andre 35, og så får jeg skal. Ja, okay, ja, det er rigtig godt. Jakob, du skylder mig næsten. Fucking meget, fordi jeg har hjælpt dig med at få pengene. Til Maze Bank. Prøv at se min solbriller. Jeg har skudt solbriller på. Vi mangler os... Ej, Chris. Han er grim, men på det... Fuck, han er grim! Fuck, jeg har lige set ham som der. Han er sgu smukkere end det. Man, vi mangler det der serious weed. Hvad jeg? Ej, hallo. Bød! Jeg kan godt se, hvis du skulle snakke til mig. Kan vi ikke bare komme videre? Ham, den er fanden af mig. Han er næsten værd end det. Ej, det er så tjælde mere. Nej, vi er nødt til en af de svære. Det er i hvert fald den der serious og hvid, og den hedder jeg. Man skal køre mega langt, der er tid på alt muligt. Okay, jeg synes, at det tager til, når jeg synes, at jeg kører med dig. Ja. Jamen, der har jeg hovedet på at klare den.
ikke. Der er sådan... Der er to, der skal... Der er to, der skal køre i den samme bil. Sådan... Hvor der sådan går nogen på, man kan skyde. Så skal man skyde dem, der kommer efter de der to andre vans. Og så skal man køre hver for sig de der store vans. Og så skal man køre derud, og så skal man tilbage. Kan jeg godt forstå det? Okay, jeg skal køre en af de der store, det bliver godt nok kældigt. Jeg skulle ikke være til at være alene. Yes, mig og Jacob, vi er nede. Er det fint? Ja. I det mindste er jeg alene, det er rigtig godt. Nå, den er missionen. Så er der ikke nogen, der kan ødelægge alle lidt. Jo. Jeg selv. Jo. Jamen, det sker jo ikke. Jeg har jo klart den før. Ja, så nok har jeg også. Jeg håber nok, at lad os klare den hurtigt. Oh shit, jeg glemmer sin armor på. Hvem bruger sin tårne? Det gør de to. Sin tårne, hvis jeg har brug om. Der holdt den sin tårne. Åh, helvede. Ja. Jeg ser bare dig på svømme. De kunne lidt hurtigere end dem, jeg har sagt. Hva? De kunne lidt hurtigere end dem. Min driving skills er blevet lidt bedre. Ej, jeg skal virkelig køre så langt. Hallo, og Cornflake, du var du ikke solgt din PS3 endnu? Hvor skal man sælge sin PS3? Hvor var du solgt din PS3? Vi solgte vores PS3. Hvorfor skal man bruge din PS3 til? Det er min lillebror! Ja, sådan! Er det din lillebror, så skal du bare fuck. Ja. Min lillebror har et smule. Han har snart over til en PS4. Nå. Nå. Jeg tager min lillebror. Han skal betale for os. 1600! Men vi køber også 3000. Hvorfor lidt det her på hovedet? Okay, I kører rigtig godt, drenge. Man skal altid køre på vejen. Hvis man skal passe på. Man skal altid have den. Ja, det er vel så for mig. Jeg har faktisk det her. Ja. Det er i hvert fald din største drøm. Okay. Jeg ser, vi kan catch up med Miles. Hvad mener du? Miles har ikke købt tur på den her bil. Hvad for en bil er det, du kører i? Corona. Okay, han kører i sin fanboy. Han er helt meget wannabe. Ja, den der high-tech vest. Jo. Hvad sker der? Blot bil. Nå ja. Ewa, du har sur i den lille. Du drejer sig selv, Lasse. Hvad er der sket? Hvad fuck, man? Ja. Vi klarer jo det fint nok. Så kom her, jeg er her lige her ved siden af jer. Ja, vi skal til et andet sted her. Nå, vi skal til et andet land. Skal jeg hente dig? Kan vi lige stoppe en smule? Åh, jeg hopper op på toget, Jakob, skynd dig! For kort, det er så fucking langt! Ej, jeg kan lige se. Jo, skynd dig, skynd dig! Jeg kommer med en bil! Ja! See you later! Hvorfor skal I skynde jer? Nej! Den, hvad hedder jeg? Ja, den kører over til checkpointet. Seriøst? Ja, jeg tog lige toget, uden at betale for et billet. Okay, vil du gerne med min bil? Vi skal til forskellige steder. Nej, vi skal faktisk til det samme sted. Det glemte jeg. Ja, hvor kan du så komme ind i min bil?
Det ved jeg ikke. Jeg har ikke spillet den her i årvis. Jeg skal til den der sår, Mio. Oh shit. Kan du måske ganske mig med? Og nu kører jeg fast. Jeg skulle aldrig... Jeg skulle aldrig have kørt heroppe, mand. Hvad laver du? Så er det mor eller mig? Okay. Jeg har ikke access. For helvede. Sige, jeg kigger bare på kortet, du kører fucking langsomt. Jeg kører sgu det hurtigere end dig, Anna. Der kommer der over hurtigere end dig. Og jeg kører også skagen. Jeg burde faktisk være her lige nu. Fuck, det er sjovt at tage tog. Ja, ja, der er den kører bare i stedet, det kan jeg kører på bjerget, drenge. Hvorfor kører du mig, hvis jeg bare her bliver meget hurtigere? Nå, nej, det må det så ikke være. Jeg har kørt på et. Jeg prøver lige penge i banken, men... Hva? Sige, hvad selv kommer først. Ja, det gør du nok. Vi kører ikke direkte derovre. Ja, ej, jeg under den. Kan du komme og hente mig? Jeg er like... Ude nu. Lige nu. Jeg skal også være derover, hvor du skal komme ud fra. Hey. Tak for turen. Bare ikke noget. Jeg skal bare løbe derover. Men min checkpoint er lige her. Det er faktisk første gang, jeg tager turen. I kan tage. Hvor skal du hen? Jeg skal det samme sted som Jakob. Jeg skal okay, være Jacob. Her. Taktik, okay? Nej. Jeg skal på toilet! Nå, okay, vi skal bare stille dem Bensons. Men det kan jeg godt lige stoppe, for jeg skal til noget. Vent, jeg går. Nej, I går bare i gang. Jeg går bare på til noget. Skal vi dræbe noget? Ja, vi skal dræbe noget. Det er derfor, jeg lige har skiftet outfit. Nej, vent. Okay, vi kan ikke vælge. Er du klar? Let's go. Protect the ground team. Du tager den første, så tager den næste. Skal I have banen? Jakob, kom. Grib mig. Jakob. Hvad? Kom med mig. Hvad skal jeg? Du skal med mig en bil. Det var fordi der er en bil med machine gun om på. Vi skal tage de der... Jeg tager snacks. Ja. Ja, kom. Tag en af de der benser, så kør, okay? Gør det, jeg siger. Kom nu, Marius. Marius, du skal beskytte mig. Du skal med over på den her bil. Du skal have den her gun. Kom nu, gå ind. Laver du... Tag den, og så kør. Jeg er lige tåndet, man. Hold trækken dem. Skud! Okay, vi skal bare tjekke dem. Det bliver meget nemt. Ej. Well. Okay, se dig skud på. Ja, så kør! Jo. Fuck, vi tager dig skud. Wow. Nej, dreng. Oh, shit. Fuck, hvis du kører lang! Dreng. Ja! Jakob, vent. Kom så. Vi bliver nødt til at holde os på vejen. Let's go. Øj, husk ikke at køre for langt. Nej, det mener du ikke. Stop! Vi venter bare på dem. Drengen måske kommer hjem bag os, fordi vi skal starte over. Det er det så ikke. Hvis I hopper ud, sker der så noget? Hey, Drake. Åh, ja, I skal bruge den der, det glemte jeg. I skal køre bag os. Tak. I skal køre bag os. Hallo, brems nu! For de kommer bagfra, hvis du lige tænker dig om. De kommer sgu da forfra! Wow. Fuck, Mathias. Jeg landede den. Åh, jeg sad stak. Oh my god. Nej. Oh fuck, du hyggeligt det her. Jakob. Ja. Nej.
Ej, drenge. Drenge, jeg er inde for en mindre ulykke. Var det brun? Ja, wow. Sivas, du skulle aldrig have gjort det, da jeg blev fastet. Okay. Skud! Åh, oh, shit, jeg sidder stolt. Åh, oh, nej, okay. Så længe vi ikke kunne endnu. Åh, Sivas. Lever stadig. Jeg sagde, at vi skulle have holdt os til vejene. Kom så, jeg har en vej. Åh, oh, drenge. Vi har 5 minutter. Se, hvis vi står og flyver rundt alt muligt. Vi har en vej. Jo, jeg har. Jeg er i. Nej. Hvorfor det her? Det må ikke ske. Hallo, der er syge på. Ja, ikke mere. Okay, se hvad, nu holder vi os til vejene. Nej. Jo. Jeg er så skidt, Jørgen. Vi bliver aldrig færdige. Jo, vi gør. Se hvad, ikke nogen dumme vej, okay? Godt, se hvad. Nej. Sivas, hørte du det? Spørg nu, du er mig. Okay, så der, og det er faktisk en god idé, så tager jeg ikke vejen. Fuck, den er baby lige til højre side, men jeg kan sige. Hvad der med det der togræs i hånden? Jakob, ikke dræb mig, okay? Vil du snide dig hele vejen? Ja, det går faktisk meget godt lige nu. Skynd dig, skynd dig! Det kan sgu da ikke, man! Vi har pres på! Nej. Au, for helvede, mine ører. To selv træng. Jeg har ikke set noget. Hvad spørger du for? Ja, let's go. Vi skal nå det her. Ja. Ikke nogen dumme vej, Jakob. Jakob, jeg ligger på hovedet. God start. De bakker. De bakker bare. Jakob, vent nu. Men jeg ved, at de tager sådan 6 minutter at køre derud. Nice cake. Hvor er den tager ud? Hvad skal hoppe du ikke ud der? Det var faktisk fint, at jeg hoppede ind for at sige, hvad skal I kunne til at komme. Jeg tager flyhoppet, drenge. Nej, du kan ikke. Jeg synes, jeg havde den fremme. Du skal ikke tage nogen dumme her. Lige nu prøver jeg bare at puste. Hvad laver du? Nå, drenge, lad os hjemme her. Hvor fucking hen? Hvor er hen? Jo, der er nogen der. Der er nogen der. Der er nogen der. Yeah. Går du i panik? Ja. Det hedder panik, går du. Nej, vi har fået en hold! Hvor er målen mig? For helvede. Jeg gjorde det, drenge. De blokker vejde. Åh, drenge, jeg gjorde det ikke. Nu kan jeg høre dig. Åh, oh, drenge, hjælp! Tusind, drenge. Nej, jeg har ikke de der kopier, så... Jeg kan ikke finde dem. Kom op foran mig. Ja. Jo, men jeg kan ikke finde dem. Så bare skub de der væk. Jeg har kopieret en test. Det ved jeg. Jeg kan finde dem. Men så gør det ikke. Åh, shit. De laver en forbrug. Så jeg har jo dem også. Det er for dårligt. Sivas.
Nej, bare lad være med at skyde på mig. Marius, der kommer nogen. Jeg prøver at spørge til Marius! Ja. Ja, skud så svært, Marius. Det får mig til at tage mig selv. Anyway, jeg skulle bare lige ringe til mig selv. Marius, kan du så ikke tage din mic længere væk fra... Drenge, jeg bare kørte ud mig! Jeg blev dræbt her! Hvad skulle vi ellers gøre? Kom nu bare til mig! Marius, jeg dør! Hvorfor siger du, at han er foran? Men hvorfor skyder du på nogen, der er bare døde? Du skal jo sige, at han er foran din... Men Sivas, du er allerede død i formen. Det siger jeg sgu da hele tiden. Nej, det var altså ikke. Sivas, du følger efter mig. Og Marius, du frikser din mis. Jeg snakker med min. Ja. Oh, Marius. Hvad er det, det er mig? Fordi du ikke har ægget. Hvad er det, nej, sus. Du skal da mig, hvad er det, jeg hallo, Marius. Jamen, det er ikke din lyd, det er bare echo. Jeg skal lige ringe til min ven, okay? Ja, det slutter mig ikke til, Anna. Du skal ikke ringe til nogen. Du skal jo. Bare skyde ordentligt. Jeg siger også ikke, at jeg har nogen dumme vej. Hvis jeg får kryds ned, så konflikt. Ja, wow. Hallo? Det var mega langsomt, du. Se til Jakob, den er fucking dum. Jeg kan ikke høre dig. Jeg er fucking videre. Okay, hvorfor ringer du? Fordi vi siger, at Jakob er dum. Tak for at du strædte her. Jeg synes ikke, du skal have på. Jesus! Hallo! Jeg hjælp dig. Nej, du har ikke gjort det før. Sivas, hvor fuck sig? Så mine boller. Nej, Sivas, du skal ikke tage nogen fucking hop. Og Marius, fæk din fucking mic! Ja! Tag din mic længere væk fra dig. Må du køre det? Og vil du gerne slet ikke høre jer? Hvem er det der prøver mongolbensin i røven på ham, mand? Jeg siger til mig ikke din headset, din dumme jeg! Hallo, Marius, hele tiden hold øje med dem der foran. Ellers så gør det bare galt. Kan du se det meget nemmere? Sivas. Wow. Hvad har du efter? En er du født på en bondegård? Ja, nej. Prøv at høre, se hvis jeg kan løbe. Det er kun pros, der gør de seje ting. Det var ødelægtigt. Er jeg tæt på dig? Det er sky. Oh my god. Okay. Fuck det her. Nu kører vi, Sivas. Lad være, Marius! Sivas! Følg efter mig, og ikke lave en fucking dum om! Please! Okay, jeg skal låse min dør. Hvis jeg tager mit pæs langt væk fra mig, så kan jeg slet ikke høre jer. Fordi der er kun ét pæs, der virker her. Eller én ting. Sivas. Ja. Og det er min sidste, Mads. Den der! Jeg blev bange. Kom lige snart. Nej,
gør tilbage, lyd mig sig. Seriøst, please back up. Oh, du fucking pludselig ikke på mig her. For helvede, drenge. Hvad bliver det nu, du kører galt? Jakob. Hvor the fuck kan min mand egentlig holde fast, og bare sådan røre op i luften af mig? Lige for at lave den fucking backflip, og han kan stadig holde fast. Jeg er fucking stærk, så det er fint. Hva? Jalla. Ja, jeg snakker lidt om at fede. Og I skal køre foran. Lad os sige det til Sida. Du kan sgu lade være med at køre dårligt. Du prøver sgu da en naks. Jeg falder af snart her i helvede. Det er ikke mig, der... Det er ikke engang mig, der skyder. Jeg skulle have prøvet vent. Sivis, hoppede du lige? Jop. I made it. Jeg vil hellere køre galt, end at hoppe. Så sut dine baller. Hvad sker der? Sivis, du laver ikke noget andet dumt. Please. Ja. Hjælp! Han dræber mig! Nå, vi falder åbenbart hernå. Altså, Sivas, hvis du dør, så er det din egen skyld. På en måde er det jeres skyld. Det er ikke min skyld. Hvorfor vi er fanget? For helvede, foran! Ikke du så fast. Det er heller ikke det. Så er det godt. Åh, man kan køre hjem. Vi fucking tæpper det her ræs, nu. Nej. Det er ikke et ræs! Kom, stop! Kom! Jeg har styr på det. Wow! Drenge, pianer skal beskytte os, og jeg er helt bagud. Mig? Det er mig? Jeg tror, hvad jeg gjorde. Det er din skyld, Marius. Hvem er det, der kører? Det er mig. Ja, så er det ikke en skyld. Så er det ikke en skyld. Ja, men... Sådan, vi har kørt galt. Det er at Marius er sådan så bagpå, så jeg fløj bare op i luften. Så kan du ikke give ham skyld, for helvede. Åh, hvor fedt! Okay, jeg kommer nu. Okay, nu kører jeg ordentligt. Vi har faktisk kommet, du. Hvis jeg dør, så er det på grund af jeres sang. Det er bare sådan nogle skyldige, civil. Og så kan man bare køre på en motorcykel. Jeg nakker ham. Det er sjovt at skyde med de her ting. Skal alle bare dø, eller hvad? Det er sgu ham der også. Og så er jeg faktisk en, der skyder på lige. Ja. Jeg har nogen bare på armen. Hvad skete der? Ja, det var dig, så du... Jeg blev fucking skudt til døden. Corvids, så kører du foran os. Hvad er det, Corvids? Og så lad være med at køre ind i alt muligt. Okay. Fuck, under min... Jakob, sig noget, Jakob. Nå,
For helvede, hvor jeg havde det at spille, mand. For helvede, ja. Fuck, jeg er nu ude. Prøv lige se mig. Hvorfor tog jeg så ikke armor, for helvede? Du tog ikke at krydse ned! Jeg tror faktisk, at vi ikke har deres stål. Ikke vent for os. Nej, Sims, du døde ikke. Du, din ting blev springet op med mig, jeg ved ikke. Ja. Så kan vi jo være stål, så er det. Eller kan vi ikke bare køre? For så er der så mænd, der er over. Jo. Kan vi bare skyde dem, eller hvad? Og så skal vi til at skudte dem. I skal tage en vær ud. For jeg har en stor fordel. Mig og Jacob, vi er pisse langsomt lige nu. Det kan jeg ikke gøre. Skal vi til at skudte dem? Okay, kig foran nu. Kig foran. Jeg har øjnene. Jeg kan faktisk ikke se ud af den her babyfilt. Skal du bare på, mand? Det kan jeg også ikke hoppe, please. Kig foran. Let's go. Yeah, hello. I made it. Thank God to fucking God, Jesus. Pass for beam water. Nej, det var. Wow. Du laver for meget til den. Kunne man ikke have boost på en lastbil? Jeg fandme godt trænge til at få. Åh, oh, den brænder for helvede, den der bil der! Åh, oh, det er meget bedre, når der ikke er nogen af internet. Nu ved jeg ikke, hvad Sivas laver. Laver du? Prøv at køre ordentligt! Siger du, som kører ind i mig? Jamen, jeg prøver sgu da at lave plads, jo lidt sådan, at jeg prøver at bolle mig i røven, mand. Nej, det er jeg for. Holy for. Og han skulle også dø. Men på, man er springet, den drar. Kommer I snart, jeg har holdt R2. Inden I like. Nej, L2. Jeg starter på væk for os. Jeg ruller lige nu. Okay, godt kør. Okay, der er mange bag ved os. Ja. Skud den der ud i. Der er fucking mange bag ved mig. Ja, okay. Nej! Røg du af? Ja, selvfølgelig røg jeg af. Mange bag ved. Skynd dig sammen! Tryk ikke noget, jeg kan nu kåde af! Jeg kan ikke noget, jeg... Kør! Hvorfor holder du kryds inden? Du skal jo bare spamme dem! Det gør jeg også. Nej, det er fordi min mand, han kan ikke. Det er fordi han armer. Det har jeg også sagt. Der er fucking tre her. Jeg har godt, pas på. Jeg var også bare, jeg tror ikke, jeg lader være. Kan du ikke se videre til mig, så skal være meget bedre, så skal vi få det jeg clear op, Jacob. Godt kørt. Ja, nej, så fik det en af bilerne. Jeg kiggede bagud på et tidspunkt, så brugte jeg et skud på et dræb. Bare én bil. Hvis du ringer, han bruger 20 millioner på at dreje.
Gå efter chaufføren. Du kunne kigge bagud, wow. Jeg kom der ved, at hun skal skubbe mig. Okay, der svarer en lille to grønne biler bag ved mig. Har set du. De gad ikke mig. Ja, I vil høre det. Okay, jeg skal aldrig drive tilbage til en lastbil igen. Jeg lavede lige 5 mennesker til shishkebab, mand. Hvor kan du bare lade derovre? Okay, det her det tog alt for lang tid. Ja. Ja. Vi klarer det. Det var også på siden. Man skal finde ud af at køre sådan nogen her. Sådan nogen. Kom, vi skal nå det. Nej, jeg gider ikke. Nej. Åh, det er mig. Fuck, jeg kunne så stolt ud. Jeg kan. Jeg tror, folk kommer nu, hvor vi skal skyde dem. Ja, det gør det, det gør det. Fuck, du ser sur ud! Ja, jeg er fandme også sur. Jamen, ikke dig, jeg mener korn. Er der mere til det her? Oh my god. Det tror jeg faktisk. Jeg tror, de kommer nu. Nej, det er næste. Det er næste. Hvem kommer? Jeg må ikke skyde hinanden. Hvad? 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 Hej Mikkel! Jeg må ikke skyde noget. Prøv lige. Hvad er klokken? Man kan ikke engang se i dine øjne, når du gør sådan. Ej, hvordan ser jeg ud? Jeg er lorten ikke snart. Hvorfor er jeg alene? Okay, vil du smage noget med tro? Nej, det har vi ikke fået. Mor er sådan en nej. Nå, tak. Nej, nej. Hvis man surer dig på den. Hvis man lurer på den. Hvis man lurer på den. Hvis skam den er sort. Der står loading. Jeg ved ikke hunde. Men nu er jeg færdig. Og min lort er stadig. Jakob, kan du høre det selv? Den er mega sød. Endelig er den færdig. Jeg rører lige til mor. Hvor står vi og ryger alle sammen? Nej, jeg stod bare alene før. Ja, okay. Mom? To sek. Slå en fest. Fuck. Mine folk. Er det her sidste hejs? Nej, vi er sat os. Just hold, yeah.
Why can't cat be fucking pedophile? That's a bit. But aren't you big enough to go to the top? Meh! Snippet, oh my god. Dying gets a lesbian, okay? We were waiting, I mean, okay. Jakob. I tager en af de der, okay, de kommer til at tage nogle offerbiler, de ser faktisk ret fede ud. Har Marius fikset shit? Nej. Tag armor på. Jakob. Hvor bliver man nu siger i sig? Hvorfor kan jeg ikke equip? En mand med røde øjne. Jakob, hop med mig. Det er ligesom Sahel, Sahel også. Hey, Korsvæs, kender du godt ham, der hedder Suhel? Ja, han hedder Sahel. Nej, kender du godt ham, der hedder Suhel? Gør du? Du prøver at køre i mig, jeg så det godt. Du drejede lidt for køren i mig. Jeg drejede bare for at køre galt. Du var lige ved at gøre sig at køre galt. Jamen, det er jo dig, der bare ødelægger det hele. What? Jeg har ødelagt det hele. Har du ødelagt mit liv? What the f***? Korfis. Ja. Hvad er det, han gør? Altså, jeg kommer op til ham. Så tror jeg bare helt normalt ved siden af ham. Så begynder han bare at flyve ind i min bil. Ja, for det var på min side kørte du ind i mig. Se, hvad? Det var jeg. Jeg ville lige køre ved at køre galt. Jeg ville lige ved at køre ind i mig. Du siger jeg er nødt til at køre galt. Så spiller vi hejst uden dig.
Hold nu kæft, men det skal du have godt ind i mig. Den er meget bedre. Nej, ved du hvad, jeg som går i 9. Nej, ikke 9. 0. 0. klasse, hvis du bliver ved med at skænde, så bliver der pis. Du giver mig skyld for en ting, Jacob. Jeg kunne sgu da give den 0. Det tror jeg. Smør lige din der til din by, sådan der er nogen slået. Shoot. Hey, fordi jeg opdager også de her folk. Det tager sig lige. Ja, jeg tror, der er billig med os. Hvorfor kan du... Vi kunne lige så... Wow. Vi kunne være færdige. Skal vi lige se der? Jeg kunne være et roligt corona. Så sammen. Er det ikke det her hus, at man springer i støjmål? Det har jeg allerede gjort, man. Fuck det, man. Så jeg skulle også. Ja, jeg fuck det her hus også. Det er helt vildt nu. Jo, det er sgu det her. Fuck det, det kedelige, ja. Når man allerede har snart alle tingene. Så skal man tage, så det huset bare for jer. Så er det her, jo. Okay. Jeg står til mig herovre. Jeg skal til det der udenfor. Jeg er allerede udenfor. Jeg ser, at jeg tager den der udenfor. Nå, han der, han er helt nødt. Det er derfor, jeg kunne skrive ham. Nej, ja, fuck, man. Der var en mand lige her. Ups. Nå, der er nogen, der er nede. Eller jeg skulle da 100 gange. Åh, lige tisse, mand. Åh, shit, jeg skal lade. Ja, der er en lastbil her. Der er en lastbil herovre ved mig. Der er faktisk 3 lastbiler. Jeg tager dem. Hvem skyder mig? Wow, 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 shit, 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 der! Kom bare ind, lad mig en AK over. Hvor er sådan der? Jeg synes, det er lidt sådan, fordi jeg er sådan en gammel menneske, der dør. Eller, vi tager den, vi tager den flotteste bag, det er rød. Sådan er her, jeg tager ham med. Ej, for fordøjende. Nå, jeg synes, jeg tænker. Hvad er det værste? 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 Eller, der er lastbiler herovre ved mig. Okay, lad mig tage... jeg tager lastbilen, som jeg sagde. Nå, der er faktisk tre... Der er faktisk 3 lastbiler. Ja. Jeg tager nok godt at tage til nogen af de hurtige biler. Jeg tager min... Roma. Ja, ja. Det der, det er dig, siger jeg sikkert. Hey, what? Tænkerne skulle da mega lidt liv. Hvorfor har du din grum her dernede? Det ved jeg ikke. Bare en af jer, tag dig, tag den her bil. Nej. Åh, den er skørt, den her. Bare en, I bliver nødt til at være skørt. Kom så. Ja. Er I klar? Ja. Ja, skyder han der. Men hvor den der tank, der har mega lidt liv. Ja, det er det, jeg siger. Ja, det skal vi skyde. Det skal vi skyde. Kør foran, mig, dreng. Det gør vi. Au. I bliver nødt til at push dem away, hvis de kommer foran. Jo tak, Andreas. Jamen, så gør det nogen, der kører bag. Kan du bare. Jeg synes. Ja, tak. Nej, kvinde i den der.
Så I bare kunne vide, at jeg tager dig med herover. Jeg kommer nu. Jamen, så fuck er du, Per? Jeg tager en klovevej. Du kan ikke nå mig herovre. Fuck, jeg smadrer den her bil, mand. Det skal jeg bare så trykke lige nu. Kan den flyve? Man kan få de her motortrykker til at flyve. Oh shit. Den her lastbil kan flyve nu. Ui. Skyde! Det Nu kommer jeg! Og jeg ryger ned i vandet. Ikke sige, jeg ryger ned. Det er vi så på. Oh shit. Oh shit. Det kan være svært, men det kan ikke være svært. Ja. Endelig. Skal vi lave hejst nu? Ja. Ja. Ja, det kan Jacob ikke. Hvorfor? Hvorfor? Hvad kan jeg ikke lave? Du kan ikke lave hejst, det skulle du ikke læse. Jo. Hvorfor kan du ikke lave hejst? Hvor lang tid er det der læsning? Kom op. Kvarter, okay. Læs af Jacob! Hvorfor får jeg bronze? Hvorfor får jeg guld? Det er sådan noget danske, han er. Hvorfor får Marius partiet? Det er fandme det sidste danske. Yay! Det er kun dansker, der læser. Det er dem, jeg godt kan lide. Vi skal læse. Hvor langt du har en syge? Nej, hvad skal jeg lave snart til? Min lille. Er det blevet Snapchat? Kom, hvis du har Snapchat, så ved du, så man vil jeg slet ikke sende det til dig. Hvor det er så langt til det her, mor. Hvor mange Snapchat har du lige lukket til mig? Det er faktisk en Ej, det er sådan en kedelig fest, men det er kun til damer. Sig, hvis du har en historie. Skål til dem, der bliver kunnet. Hvorfor viser du fest? Boom, bitch! Get out of the way! Hvorfor har jeg ikke autosigtet på? Det er du sikkert. Jeg har faktisk heller ikke. Det var heller ikke. Jeg kan have nærmest til det. Hvorfor har jeg ikke autosigt, dog? Det har jeg også sagt. Ja. Hvem dør ikke? Hvordan kan du dø i sniperskuddet? What? Han er dræbt af mig. Det ved jeg ikke. Jeg skrev på, hvad hedder nu? Har vi da Marius og Speed, og så skete der et eller andet? Nå, der kommer en kvarter. Ja. Ja. Skønne. Ja, du flyver sådan ikke hjem, hvor du flyver på mig. Det er slet ikke, fordi jeg ringer til min savage. Stop, jeg har styr på. Det er slet ikke, fordi jeg ringer til min savage, hvor det er der. Hvad er det? Hvad har du rykket? Hvorfor? Stop, Manu!
Jeg slæger lidt, fordi jeg har taget min tilvægtsmæg. Du kommer lidt til at ramme mig. Har du brug for Sivas? Nej. Det er bare med skud. Hvor er det mig? Det er bare for at dræbe mig. Bare, nej, sådan få ham nu. Han spiser så vildt. Sådan, jeg prøver mig til at slå. Du dræbte dig selv. Det var ellers sådan noget. Ej, ikke spring. Wow, hvor er det ulækkert. Så må du få min launcher. Men fy! Godt, bare lige lidt. Godt, Sivas. Jeg har tændt mig i vandet. Ej. Gå på vand. Herop. Jeg skal bare placere den rigtigt. Oh shit. Hvordan dør du ikke af et sniper til sådan der? Jeg har fucking skudt dig 5-4 gange nu! Okay? Og du dør ikke fucking hacker også. Wow, så spawner du ved siden af mig. Imens jeg står og spiser snack. Jeg så det godt. Ej, jeg er så bad for dig. Ind i min bil! Ind i bilen! Nå, hvad har du? Nice. Jeg tager lige opsigt på. Du skal ikke lige plukke mig, vel? Nej, men jeg skal plukke dem. Det er meget. Ja, jeg skal nok putte dig op et højt sted, hvor du skider. Marius. Det er ikke for at drille dig, det her. Det er bare afprøves. Han står stille i luften for mig. Hvad er det? Han står stille i luften med mig. Nej! Akys, jeg skal lige tage dig igen. Gør jeg det stadig? Der kommer popler. Popler! Nej. Jeg lader den. Jeg vil lande på et tag. Der var et tag. Der var et tag. Der var et tag. Der var et tag. Yes! X-type. Jeg skal først op. Åh, jeg vil være heroppe i stedetfasen. Men jeg kan ikke gange meget sejt. Nej! Okay, sidste gang, og så kaster jeg dig. Okay. Det er godt, han. Den hedder Tom Nord, hvordan gør jeg så, jeg kan... Det ser modsigt ud,
Yes! Yes! It stood up. Of course, that is still. Oh my god, I don't know. What the hell is this? Det er mig, der har ikke skudt mig. De prøver bare at lande her. Min mand gik ud på forkert side! Ha, jeg landte. Og jeg sad inde i bilen. Min mand, jeg kan jo ikke se, når jeg hele tiden får bestået af sådan noget Rocket League knæring. Den der minigun. Wow, jeg sniper ikke engang dig. Hvor er du ikke? Ja, jeg kan godt lide, at jeg ikke sniper dig, og så sniper du meget. Ja, det var du prøvede faktisk at snipe mig. Nej, det var ikke. Jeg skulle bare sådan en skov. Jeg vil flyve. Du må gerne køre, kom. Jeg vil ikke flyve. Hvorfor? Hvorfor skal du være sådan... Jeg så godt, du tog din gun ud. Hent, din bil er helt derop. Ej, når vi sidder og dræber Jakob. Han bliver kigget fra session. Du står efter mig, eller hvad, mand? Nej, bare på vej hen til min bil. Godt, du kan lide gun frem. Oh my god. Okay. Så skal jeg til at vende på en cargo bob spawner. Fuck, jeg har været herovre og vendt alle bilerne rundt. Fuck, du klam. Sjovt, jeg har da set skrælde. Yes! Hvorfor? Jeg er nu nødt til at dræbe de her, der er bag ved mig. Ja. Ja, jeg dræber lige Jakob. Okay. Han kører fucking go-kart, og du får en tur at dræbe. Det er der. Hvorfor har jeg ikke autosikkerkorn på? Ja, det slår jeg. Så har han rykket på. Og nu prøver jeg ind at dræbe dig. Nu tager jeg bare Jakobs speed. Den skal op til mig. Jeg kommer ind i Jakobs speed. Nej. Vent! Du skal ikke gøre noget. Hvorfor vender min corona om? Jamen det er jo det, jeg sagde, at jeg kom herover. Min modsyg, den var helt kaput, mand. Prøv at vende den om med en anden bil. Dammit. Skal ikke ned efter den. Oddland. Jeg kan jo... Hvem har vendt min bil om? Okay, skal jeg lige sige det en tredje gang? Da jeg var herovre, min motorcykel den var også helt færdig. Ja. Test det så. Ja, den her. Arsene. Ikke skyder efter. Advanced Park. Sådan skrider jeg.
Jeg har en kakkebob. Kakkebob. Yes. Yes. Now I've been. I fuck die. Skulle bare lade være med det der. Nu må gjøre sådan en mormor. Hvorfor lige mig? Fordi det var dig, der kørte ind i mig. Jeg kørte ind i mig. Sig der i mig, sig der i mig. Du må tage det på motorcyklen. Fuck me. Åh, okay, så tager jeg noget andet, jeg kan bære på. Øj, det kunne være fedt, hvis vi skulle bære en af de her. Sådan nogle containers. Jeg har meget bedre end mig at sige den her, for det lønne til. Jeg vil være en af de her. Tjæs, fordi du sprang mig i luften! Kom her! Så bliver du. Ej, jeg kører. Det var ikke kortest, den. Hvad er du for en fisk? Wow, nu er der en kæde, som har sagt mine boller. Nu er færdig. Er værd? Åh, undskyld. Jeg kan ikke skyde til dig. Hvorfor skal alle bare have sådan en skrev, der skulle da med i tæer nu? Wow, fuck, du er færdig. Lad nu være med at skyde på mig, lad nu være! Fuck dig. Hvad laver min mand? Jeg kan se, Og glabalala! Hvad er dit problem? I'm so sorry! Jeg vidste ikke, jeg kunne knæde dig! I'm sorry! I'm sorry, I didn't mean to! I'm so sorry, she's gonna kill me! Fuck you! Fuck dig! Jeg vidste ikke, jeg kunne dræbe dig! Jeg håber, du kan tilgive mig! Fuck med mig! Undskyld, jeg skal bare lige sætte min ting i banken. Så må du dræbe mig, okay? Jeg skulle gerne få en ny tur. Und. Jeg vidste, jeg kunne skyde dig. Jeg gør bare gerne at trykke på R2 pludselig. Og så skød jeg dig. Jeg vidste, jeg kunne dræbe dig. Jeg vil have en krammer. Haha. Jeg har fundet noget her. Jeg har fundet noget her. Og det er min tube. Åbn den. Jeg har lige prøvet 31. Wow. Gå nu væk! Vi er ikke stærke. Hvad? What the fuck, du spawner mig an. Nej, på min skammer du bange herovre. Er det bedste mod spil? Fuck! Okay, du er bedste mod, jeg er far, mand. Fordi jeg er i parken. Jeg finder parken selv. Nå ja. Jeg måske dø. Lille vandre slukke. Sig lige til Jacob, skal slukke, okay? Nå, tak fordi I så med. Og adios.